Byrådet sendte på deres seneste møde 5 millioner kroner i retning mod Fredericia Forenede Fodboldklub. Pengene, de skal bruges til renovering og udvidelse af, ja, deres efterhånden forfaldne klubhus. De skal først og fremmest bruges til en udvidelse af klubhuset. Vi har nogle problemer med nogle nedslidte lokaler, så vi skal have lidt bedre plads, og så skal vi have flyttet vores cafeterielokale ned til jorden, ja, så vi kan blive lidt mere attraktive for alle de gæster og forældre og spillere, der kommer hernede. I skulle egentlig have haft pengene i 22, ifølge den oprindelige plan, men det er så blevet udsat til nu, hvor det lykkedes kommunen at finde dem. Hvordan har I klaret jer indtil nu? Vi har jo klaret os med de rammer, som vi nu har haft i 50 år. Jo. Og vi har selvfølgelig løbende renoveret det. Kan man jo også se på lokalet her. Vi har jo sådan set et fint lokale her. Men problemet det er jo, at vi har nogle slidte lokaler omkring vores omklædning, vores baderum. Og som jeg nævnte før, det der med serveringslokale, vi vil godt have ned til jorden. Så vi skal have nogle nye omklædningsrum i tilbygningen. Vi har et meget, meget stort problem omkring vores vaskerum, altså vaskning af tøj, som vi faktisk har i en gammel container i tilknytning til et klubhus. Og det, jeg ved ikke engang, om det er lovligt, vi har det, så vi skal i hvert fald have gjort noget ved det. Så som jeg hører dig, så er det nødløsninger, der har været gældende i de sidste mange år. Ja, det har det. Hvor mange medlemmer der er det egentlig her i F-jorden? Vi er omkring lige godt 400 medlemmer. Vi har været op og ligger omkring 500, lige godt 500, men der har været noget med en pandemi, som har kostet lidt medlemmer, men vi håber, at de er på vej tilbage. Ja, en ting er jo fodboldbanerne og omklædningsrum, det skal selvfølgelig være i orden. Men meget af klublivet leves vel også her i cafeteriet eller opholdslokale, hvad I kalder det. Kan det virkelig rumme så mange som jer? Det kan det godt. Altså, nu er vi jo ikke alle sammen på en gang, jo. Så det kan det sagtens. Vi har mange børnemedlemmer, ungdomsmedlemmer. Der kommer mange forældre herned, og vi vil også gerne kunne tilbyde noget til de forældre, så de ikke bare skal stå ude på fodboldbanen og fryse, så de kan komme ind og få en kop kaffe, eller hvad de nu har lyst til at få. Og derfor er det faktisk væsentligt for os, at vi kommer ned til jorden. Hvornår regner I med at kunne sætte gang i renovering og byggeplanerne? Nu kan vi sige, at vi faktisk allerede har været i gang med renovering. De første 500.000, dem nåede kommunen jo ikke at tage fra os. Dem havde de bevilget. Så dem fik vi blandt andet brugt til at renovere vores baderum, som var meget, meget slidte og med skimmelsvamp. Så der har vi heldigvis fået gjort noget ved det. Nu skal vi jo lige have aftalt med kommunen, hvordan bevillingen, hvornår og hvordan det kommer til, og så skal vi jo fortsætte på det projekt, vi allerede sat i gang i efteråret med den tilbygning. Så tegning og sådan noget, det ligger allerede klart? Det gør det faktisk, ja, og vi har også været ude for at tage jordprøver og ting og sager. Vi var faktisk temmelig langt med projektet, da vi, skal vi så sige, blev stoppet.